Listen koger, og der er ild i pipen. Pigerne er på, de vil lige kan lide den. Der burde være nok til alle. Hver en mand står med kone og så hjemme. Men der godt nok fuld af munke. Havde håbet, de var blevet derhjemme for at runke. Jeg får lyst til at sende dem hjem alene nu, for de kan knap nok stå på benene nu. Om I tager din telefon op og ring, så håber vi, at kyllingerne står på spring. Og før du ved, er det så er natten forbi. Så helt seriøst, der er for mange kasketter, for mange raketter herinde nu. Vi vil have flere honninger, flere dronninger, flere kvinder. Hey, jeg kan se, der er alt for mange mænd. Hvad skal vi mon gøre for at slippe af med dem? Vi skal bruge flere piger, vi skal bruge flere. For mange mænd, alt for mange mænd, alt for mange. Jeg kan se dig, alt for mange mænd. Ryster på mit hoved, kigger ud over skaren. Jeg gider ikke det her, så jeg rykker i barn. Kan snart ikke få luft derinde, og det er ikke til at finde sig en ærlig kvinde. Så er det færende tid, står med ryggen til dem. Jeg ved snart ikke, hvem der skal med mig hjem. Pludselig mærker jeg en hånd i min. Vender hovedet og får øje på en sexmaskine. Jeg siger goddag, hej, mit navn er farfar. Hvad siger du til at tage med mig væk og fra? Hun siger, du lyder godt, du kan kalde mig for Lone. Er det ikke dig, der synger dufter på fone? Åh, nej! Helt seriøst, der er for mange kasketter, for mange raketter herinde nu. Vi vil have flere honninger, flere dronninger, flere kvinder. Hey, jeg kan se, der er alt for mange mænd. Hvad skal vi mon gøre for at slippe af med dem? Vi skal bruge flere piger, vi skal bruge flere piger. Vi skal bruge flere piger, vi skal bruge flere piger. Der er alt for mange mænd, alt for mange mænd, alt for mange. Jeg kan se, der er alt for mange mænd. Pige siger, hun ikke er færdig med at være vild. Hun siger, den skal have mere sted, før vi kan trille. Hun beder mig om en efterfest, og det er fint, for min hals, den er lige så tør som asbest. Kigger på mit ur, tænker vi kan nå den. Ringer op, jo tak, fresh, jeg er på den i en taxa, flyver sted. Det kan ikke gå galt, for jeg har selv taget honningen med. For mange mænd, og de rotter sig sammen som peanuts. Jeg er ligeglad, for det rokker ikke ved minuts. For Lone er en god kvinde, det troede jeg i hvert fald indtil klumpen er tog hende. Helt seriøst, der er for mange kasketter, for mange raketter herinde nu. Vi vil have flere honninger, flere dronninger, flere kvinder. Hey,